Her kommer en lille opfølgning på fordelen ved at have 2 styks Bose-højttaler. I det her tilfælde Bose Soundtouch 10, og nogle af de fordele man har ved det. De fås i 2 farver. Der er en sort og en hvid. En lille lækker detalje, det er selvfølgelig, at ledningen på den sorte, den er sort, og ledningen på den hvide, den er hvid. Og tilsvarende af fjernbetjeningen, den er grå og hvid på den hvide, og den er sort på den sorte. Så det er faktisk meget stilrent, når man har dem stående. Og i det her tilfælde har jeg dem så stående hver for sig i forskellige rum. Og vi kan jo lige prøve at få den sendt op for den ene her. Og det der så sker nu, det er, at vi hører musik på den ene. Og hvis jeg så godt kunne tænke mig, at det er den samme kanal, jeg hører i forskellige rum, så kan jeg via appen koble dem sammen, sådan så de spiller den samme kanal, og så styre dem fra en enhed. Så hvis jeg kigger herned på min app, så har jeg her det der styrer de 2 højttalere. Lige nu der kan jeg se, det er den hvide her. Og hvis jeg slider til siden, så skulle jeg have den sorte. Så lige nu der er det den sorte, der spiller. Den er on, og jeg går ind faktisk skruer op og ned for den her. Hvis jeg så tog den hvide, så kunne jeg selvfølgelig tænde for den hvide igen. Men det jeg gerne vil have, det er, at jeg vil gerne have dem koblet sammen, så de spiller den samme station. Jeg går tilbage på den sorte her, og så har jeg den knap her, der hedder afspil alle. Den trykker jeg så på. Nu står der højttaler plus 1. Det betyder, at nu begynder de så at spille den samme station. Og jeg kan regulere lyden på dem individuelt her hver for sig. Vi kan lige prøve at skrue lidt op for den hvide, så nu er de sådan nogenlunde ens. Og så kan jeg skrue op og ned for masteren her på dem begge 2 samtidig. Det gør så, at hvis jeg nu skifter kanal på en af højttalerne i rummene, det kunne vi lige gøre her. Vi tager kanal 5. Så skifter den på begge apparaterne samtidig, og det vil sige, at uanset hvor jeg er i huset, så vil jeg høre den samme kanal i hele huset. Det er meget smart. En anden ting, man også kunne vælge at gøre, det er, at nu skifter vi tilbage på en anden kanal, og så slår vi lige fra her, afspil alle. Så nu er det igen kun den sorte herovre, der spiller. Jeg kunne godt tænke mig, at hvis jeg brugte min stue og koblede dem sammen, så de spillede i stereo, og det vil sige, at jeg fik en venstre og en højre kanal på mine 2 højttalere. Det kan jeg så gøre herinde i indstillinger. Den sidder her, og så hedder det opret stereopar. Så den trykker vi på her. Den skriver, at de skal være på samme wifi. Ja, det gør vi. Så skal jeg vælge, hvad for en jeg gerne vil have til at være venstre. Vi tager den hvide her og siger, at den skal være venstre. Fortsæt. Så skal jeg vælge den anden. Der er en tilbage, det er højre. Så trykker jeg fortsæt. Nu bliver de sat op som venstre og højre kanal henholdsvis, når jeg trykker fortsæt. Det ordner den så nu. Og det vil sige, at nu har jeg en venstre, der er den hvide, og en højre, der er den sorte. Nu får jeg et stereo bekræftelsessignal fra de 2 højttalere. Og det er så vist sådan her i displayet. Og det vil sige, at hvis jeg nu tænder for dem, så vil de spille henholdsvis højre og venstre kanal. Så det er sådan set det. Det kan man bruge i sin stue, for eksempel hvis man vil have dem sat op til højre og venstre kanal. Og igen, jeg kan vælge at betjene på den ene, og de 2 vil følges ad. Eller jeg kan vælge at slukke på den ene, så kan vi tænde igen på den anden, og så vil de 2 højttalere følges ad. Super smart, og jeg kan kun sige, at jeg har været meget tilfreds med min Bose Soundtouch 10. Appen den er simpel, den virker. De har fornuftig netværksdækning, der er en gang imellem lidt udfald. Og så har jeg det, som grunden til, at jeg egentlig valgte Soundtouch 10, det er, at jeg har betjeningspanelet her i toppen, så den kan bruges fuldstændig uafhængigt af en app. 6 forprogrammerede, skru op og ned, og tænd og sluk, eventuelt slå den over på Bluetooth. Så alt i alt et rigtig fint produkt her fra Bose.